Fuck dig, med. Du er også bare dårlig. Fuck din mor. Godt. Det er bare ikke godt nok, det her, søs. I spiller så dårligt. Det er helt sindssygt. I ser talentløse ud, du ser falsk ud, og vi kommer ikke til at vinde. Prøv, hvis vi viser det der til Randolph, så bliver jeg skuffet. Søren, rolig. Søren, det er bare en skolefilm. Ja. Ja. Det er stadigvæk, vi skal jo tage det seriøst. Jamen, vi gør vores bedste. Ja. Altså, alle er ikke lige gode skuespillere. Nej. Det handler jo om tolerance. Ja, Søren, tolerance. Husk det. Vi tager den bare igen. Scene 3, take 1, action.